Nu vil jeg få jer til at forsvinde! Hvor er vi? Det ved jeg ikke. Nej, heller ikke. Nej. Under min kontrol i min verden! Og nu vil jeg forsvinde! Vi ses. Har du aldrig haft noget andet tøj? Jeg havde kun råd til et, og nu når man er enebor, har man ikke andet, så... Ikke allerede et hus. Nej, jeg har lige købt det her, købt og betalt den her grund for at bygge her. Vi rejser tilbage i tiden, det er det, vi er! Ved du, hvordan det virker? Tidsrejse! Er det dig igen? Mig igen? Jeg har ikke mødt jer før. Han er ved at tegne op til sin grund. Ej, skal vi så ikke rejse tilbage, eller tilbage i tiden igen? Jo. Tidsrejse! Tidsrejse! Hallo? Tror ikke, vi kan komme længere tilbage? Godmorgen, tøser. Tak. Det var hyggeligt, at I kunne sove her på min grund. Vil I hjælpe med at bære nogle brædder? Videre! Højst besøndeligt. De var nogle skøre damer. Oh my god. Hvad er det her for et sted? Det ved jeg ikke. Vi kan rejse frem i tiden. Nå ja, frem i tiden!